alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, så skal vi spille sådan noget Chain Cars Game. Og det er sådan noget, hvor du sidder sammen i en bil, og så, så skal vi prøve at klare det. Så skal vi bare komme i gang? Ja, lad os komme i gang, mand. Og Elias, han har endelig fået Discord. Han har endelig fået Discord. Yeah. Ja, det har jeg haft i noget tid, men det er fordi mit headset der var i stykker. Ja, så du har endelig fået et nyt headset her til jul. Ja, det er dejligt. Glædelig jul, alle sammen. Okay, Louis, jeg skal herover, du skal derover. For helvede, Elias! Hvad har du lavet? Hvad jeg har lavet, det er der ikke kan køre. Du skal vente lidt på mig, Louis. Der, nu kører vi. Der er andre bilister, fuck dem. Louis. Du skal revive os. Ja, jeg har en revive. Nu skal du lige vente. Jeg har 3 revives. Kom, nu er jeg blå. Hvad er det, de der laver? Louis! Jeg vil revive os igen. Okay, vi prøver. Måske skulle vi vente med at bruge alle vores revives, til vi var kommet lidt længere. Ja. Det ville måske være en god idé. Vi klarer den. Nej, Elias, for helvede. Du puller. Hold stille, Louis. Hold stille. Brems. Fuld fart fremad. Okay, fuld fart. Nej, Elias. Pull mig for helvede. Hvad laver du? Hvad jeg laver? Du skubber mig ud over. Hvad er der ud over? Jeg prøver at hive dig op. Mic off. Jeg er tilbage. Hey. Nu prøver vi. Vi prøver igen. Jeg er rød. Go. Hvorfor kører? Prøv derfrem. Altså, jeg rører ikke mit tastatur lige nu. Jeg kører bare selv. Prøv derfrem. Jeg må lige vende, altså. Prøv derfrem. Nej, Louis. Du skal jo køre for helvede. Meget realistisk måde at vende på. Nej, jeg sidder fast. Checkpoint 2. Louis. Hvad er det, du laver? Den pullede bare. Respawn at last checkpoint. Nu ved jeg ikke, om jeg har brugt. Jeg har en gratis Pull. Nej. Respawn at last checkpoint. Jeg kan købe en Bugatti. Kom. Nu kører vi. Nej, lad være. Jeg prøver også at lade være, altså. Go. Lille boost. Jeg tror, det er det højeste, vi nogensinde har været her. Jo, nej, det her, det var det længste, vi nogensinde kom. Kom så. Det er på noget. Ja. Den klarer det ikke særlig godt, den her bil. Vent lidt. Ej, igen. Det ligner sådan. Det er vejen op til videre. Ja. Jeg faldt ud over. Jeg har 2 revives. Jeg har 1. Nej, nu er jeg blå. Nej, vi er helt her tilbage. Nej. Louis. Hey, godt. Stille og roligt, Louis. Kom så. Altså, hvordan er det, du kører? Altså, jeg har sådan lidt en fornemmelse af, at du sælger det her. Nej, Louis. Nej. Jeg er ikke faldet ned. Nu er jeg faldet. Nej. Jeg føler ikke rigtig, at den der pull-knap gør noget. Det gør den. Kører du? Nej. Jo, det gjorde jeg simpelthen lige. Prøv at se her, nu puller jeg dig. Nå, det er det, den gør. Den sætter os sådan sammen. Altså, hvorfor hiver du den der pull? Lad mig være i fred, Louis.
Louis. Pul. Jamen, det gør jeg også. Jeg spammer lige nu. Nej, vi er ikke fanget. ikke spamme Louis, du skal bare bark. Tryk bark. Tryk bare bark. Jeg er over næsten. Altså, Louis. Du klarede den. Yeah. Så kører vi igen. Mic Hey. off. Hvad er det, du kører? Så Mic on. Ja, Elias for helvede. Altså, kør nu! Sløv lidt. Ja, lad mig lige. Du skal jo lige vente lidt, altså. Nej! Du hiver bare i mig. Nej, jeg gør ej. Jeg kørte bare. Ikke kør fra mig. Godt, så kør. Njøn. Nu kører vi bare. Vi kører bare. Du skal bare undgå at falde ned, Louis, for jeg har en tendens til, at du bare prøver at falde ned. Nej, okay, vent lidt. Min bil, den drejede ud. Louis, bark. Bark, manden, bark. Nej. Du er så dårlig til at køre. Bro, du bliver ved med at sige bark, når jeg ikke behøver så bark. Du var kørt for langt frem. Jeg kan ikke dreje. Altså, hvorfor kører du hele tiden derude? Kør på midten, altså. Jeg kørte direkte på midten der. Det ligner ikke på min skærm. Der kørte du sådan helt halvt ud over. Altså, nu kører vi stille og roligt. Okay, Go. vi er her igen. Go. Vi er her igen. Det var det, vi ikke kunne lide. Yeah. Skal jeg Skider trykke vel E? ikke? Nej. Nej, skal jeg... Jo, shit. Ja, min bil vælter. Vælter, simpelthen. Den vendede. Den lavede fucking 360 Nå, backflip. jeg troede, du sagde... Man kan trykke skip stage. Kan vi bare... jeg har 2 wheelspins. Det var her, vi sidst. Det var sidst. Ikke fundet ud af. What? Nej, nu skal vi køre sådan... Checkpoint 3, yes. Nu skal vi køre ind igennem her. Lad det jo være med at køre op i røven på mig. Oh shit. Nej, vi kører bare. Vi gider ikke. Hvad er det, du laver? Jeg er blevet forskrækket, bro. Nu skal vi bare køre ned ad den her vej, hvor vi ikke kan se, hvor den ender. Altså, kom. Sæt dig på mig, Louis. Ellers så kan jeg ikke komme op. Ej, der når jeg faktisk sidder fast her. Louis, du skal bark. Louis, hvad er det, du laver, når du hiver mig op? Ja. Det er så dårligt. Det er så dårligt, Louis. Så kører vi her igen. Louis, vent lidt. Du har fanget mig. Nu kører vi bare. Jeg sidder fast. Nej, jeg kører baglæns jo. Jeg ikke kører. Ja, Elias. Kør nu! Kan jeg ikke? Jeg må ikke vente. Shit. Det er virkelig svært at køre. Altså, kan du give mig noget plads til at køre? Vi kører bare stille og roligt, Louis. Næsten at blive ramt af de her. Det klarer vi godt. Nu skal vi bare køre sådan kinder ved siden af hinanden, uden at køre galt. Okay, nu hiver jeg bare dig med ned. Gik det hurtigt? Der var huller i vejen. Pas på hullet. Ja, no shit. Vent lidt, Louis. Jeg kommer igen. Vi er igennem. Nå, okay. Louis, lad mig nu være i fred. Sådan der, så kører vi sådan her. Jeg spammer bare pull. Nej, lad være, så kører vi pisse langsomt. Jeg kan ikke dreje, bro. Kør, Louis, kør. Jeg kører bare lige efter dig, bogstaveligt talt. Louis. Man kan køre hen over hullerne, Louis. Nå, okay. Oh my god, vi er på checkpoint 4. Altså, nej, det er sådan noget is. Eller er det sådan noget, der går i stykker, stille og roligt, eller hvad? Nå, vi kører bare, vi kan ikke vente. Man kan ikke dø her. Kom så, vi kan bare køre herude. Vi kan bare køre.
Spil, vent. Der er lava. Der er hul i midten. Det har jeg slet ikke set. Så kommer der bare et tog der, eller hvad? Og så kommer der et tog bag os, eller hvad sker der? Gør der? Nej, det gør der ikke. Det ved jeg ikke. Du må ikke komme foran mig. Jeg slapper af. Shit, der er vejarbejde. Nej, det er ikke vejarbejde. Det er bare et tog. Der er et tog. Her er der lastbil, og vi gider ikke. Vi går der, kid. Vi kører bare videre. Blev du ramt? Vi venter ikke. Ej, Louis, jeg skal herover, du skal derover. Hvad er det her for nogle sten? Nå, det er bare til at tænke os. Altså, hvorfor har jeg sten? Har du også sten her? Nej. Hvad har jeg sten? Nå, så er der bare den her drejeting. Elias! Jeg har også. Vi fløj bare. Nej! Jeg kører så. Kan du revive os? Nej, ja. Nej, man kan bare respawn ved last checkpoint. Så kommer man tilbage til sidste checkpoint. Sådan. Det var dejligt nemt. Hvorfor gjorde vi ikke det fra start af? Nu skal vi hernede af. Ej, det er trapper. Det er sådan en vi klarer den. de der. Vi klarer den. Silver buggy. Hvad skal Lad os vi lige nu? fejre det ved at køre ud over kanten. Så lad os prøve at Så er level jeg klar. hard. Ja. Return to lobby. Nu har vi en sølvbil. Kom level hard. Nej. Kom Elias. Vi kan få en bronze chain, hvis vi joiner gruppen og liker spillet. Nej. Elias. Jeg er tilbage om lidt. Nej. Hvorfor? Nå. Okay, du skal bare køre over det. Nej, man skal revive, men der er ikke nogen checkpoint. Så returner vi lige til lobby, fordi jeg gider ikke bruge en revive for det der fis. Har vi overhovedet? Vi har ikke gang. Hun troede, vi ville komme ind sammen med hende. Nej. Gå fast ind. Hvad er jeg for en farve, bro? Jeg kan ikke se min farve. Du er rød for mig. Hvad er jeg? Blå. Hvis jeg er rød, så er du nok blå. Høj, der er nogle huller her. Okay. Jeg bare kører henover. Elias, for helvede, du skubber mig ned i et hul, jeg stok. Det er dynamitter. Jeg kommer til at trykke på. Det går da meget godt, Lys. Vi kan bare bakke igennem. Jeg er så god. Pull, jeg er i liv. Derovre. Nå, vi starter lige forfra. Så kører vi, Louis. Oh shit. Louis, du sælger jo. Du sælger. Jeg ramte 3 bomber, bro. Jeg ramte ikke en eneste. Nej, bro. Jeg fløj ind i den ene, fløj ind i den anden, og så fløj ind i den sidste. For helvede, Louis. Der er en, der skriver stupid i chatten. Okay, fuck nogle gode parkeringspladser, vi har fået. Altså, kommer du? Fuck, hvad er det der? Der kommer flere biler. Jeg tror, vi skal skifte første stage. Nej, vi kan godt, Løs. Vi kan godt. Vi kan bare lige... Kommer du? Miffe! Hey! What the hell? Yes! Yeah! Det synes vi er for dårlige. Nej, trykker du skip chain. Du skippede igen! Oh shit! Der hammer, Louis. Oh my god. Nej! Nej! Jeg gjorde så meget! Nej! Jeg har brugt mine 2 skips. Okay. Elias! Hvad laver du? Du sælger! Mig! Mig! Ja, du kørte ind i mig. Du kørte direkte ind i mig. Det gjorde jeg ikke. På min skærm, der drønede du bare ind fra siden i min bil, og så fløj vi ud over. På min skærm, så kørte jeg fremad, og så får jeg bare en fucking bil i bagdelen, bro. Bro, hvad er det her for en spil? De saboterer os jo med vilje. Jeg kan ikke komme ud nu. Hvordan er det, du kører? Du er så dårlig. Du er så dårlig. Nej, bro. Take it easy. Jeg har 2 spins. Vi skal klare den her. Jeg har fået C4 usage.
Hvad fik jeg? Jeg så ikke, hvad jeg fik. Jeg har også 2 revives. Kom. Revive. Nej, hende der, hun skal ikke med. Pyha. Jeg troede lige, hende der, hun kom med. Bare være 3 sammen. Altså, hvorfor dropper du en C4? Nu er du. Ja, fordi jeg blev hævet. Louis. Jeg kører ikke. Du trykker bare på. Elias, for helvede, Elias. Hvad gjorde jeg? Jeg hører, hvad du siger lige nu. Hvad gjorde jeg? Elias. Hvad laver bro? Du kører bare ud over. Du kører bare ud over. Nej, du ramte mig. Nej, jeg gjorde Jeg er ikke. videre nu. Jo, for min skærm ramte du mig. Se, Louis, så kører vi stille og roligt. Se, vi kom forbi det, Louis. Se, hvor vi går. Nej, ikke de her kugler. Eller de her kugler. Jeg har aldrig været her før, så jeg ved ikke lige. Så ud til siden, Louis. Stille og roligt. De triller stille og roligt, Louis. Vi klarede det. Hvad er det der? Er det laser? Nej. Jeg har ikke lyst til at finde ud af det. Jeg tænkte det samme. Er det sådan noget? Dør man ikke? Ja. Nej, men Louis, jeg falder rundt om. Jeg hiver dig op, Louis. Vi skal jo ned her for helvede. Nå. Jeg blev vippet rundt. Nu skal vi den her vej. Hvad er det her for noget mærkeligt shit? Vi sidder det ved jeg ikke, men jeg bakker bare. Kom så, Louis. Ej, hvad er det her for noget? Altså, jeg er sådan der. For helvede, Elias. Ja, jeg hiver dig. Jeg hiver Elias. Så, jeg er videre. Du skal måske lige... Okay, kæden den går bare igennem væggen. Du kører videre, så vent lidt. Vent der. Jeg lægger lige. Sådan der, vent lidt. Vi skal lige vente på hinanden, Louis. Du kan ikke køre videre uden mig. Ui, fartbump. Dem skal man køre hurtigt henover. Louis, jeg er bagved den her. Jeg håber ikke, der er laser. Se, hvor langt vi er kommet, Louis. Og jeg har stadig 4 revives. Yes. Nej, jeg har 3. Louis. Vent med at køre videre. Jeg lægger, Louis. Kæden! Nej, kæden, Louis! Kæden er... Ikke kuk så meget. Jeg røg igennem min kugle, Louis. Hvad er det, bro? I død endnu? Den hoppede hen over mig. Dem der kan man ikke køre ind i. Se, Louis, du skal bare køre ind her. Ikke sådan der. Se, Louis, du skal bare køre igennem her. Nå. Ups. Nej! Okay, what? What? Magic. Nej. Din stemme, bro. Jeg kan ikke komme ud nu. Jeg sidder fast. Jeg hænger. Hiv! Nej, lad være. Jeg klarede det, Louis. Jeg kom op. Jamen, jeg er stuck, bro. Hvorfor er du stuck? Du skal bare køre. Lad være at pulle. Jeg puller ikke. Kom. Se. Du skal bare... Om him. Vent 3 sekunder. Jeg skal lige tage mine 3 spins. Eller jeg skal ikke tage dem, men jeg skal claim dem. Der. Nu kan jeg komme. Du hænger bare. Du skal bare bakke, Louis, og så køre frem, og så bakke, og så køre frem, og så bakke, og så... Jeg har måske ødelagt den. Vær lidt tålmodig, Louis. Vær tålmodig, Louis! Du skal ikke køre! Lad være med at køre! Jeg kører ikke! Okay, du er bare tålmodig. Jeg står, Louis! Kør! Kan du kaste en dynamit på mig? Kast en C4 på mig. Kast en C4 på mig, Louis. Jeg redder dig, Louis. Jeg er op. Nej! Ja. Jeg redder dig, Louis. Louis. Nå, så kører vi videre. Vi prøver igen. Jeg har spins. Jeg har 3 spins. Lad mig lige spænde. Jeg vil tage den her vej, sagde jeg. Nej, det... Hvad er der? Louis. Du er bumset. Louis. Altså, på vej ind.
Nå, men det vidste jeg ikke. Den loader sgu da bare. Hvorfor loader den bare? Min skærm er bare sløret. Jeg ser bare dig i baggrunden lige foran. Okay, der er ikke nogen verden for mig. Ja, nu er den verden. Kom, Louis. Det er et rigtig realistisk spil, Louis. Vent lidt, ikke kør den vej. Jeg kaster en dynamit ud på den. Ikke kør. Dårligt til det spil, Louis. Du er så dårlig til det. Du skal ikke kaste dynamitter over det hele, jo. Det er mit job. Nej, det er mit job. Jeg vil også gerne kaste dynamitter. What? Okay, der er andre folk der. Okay, jeg kaster dynamitter på dem. Kom så, kør. Kaster nogle dynamitter. Jeg kaster dynamitter. Bare kast. What the fuck? Den brugte en af mine revives. Nej. Hvis vi ikke snart klarer den her, så er vi nødt til at stoppe den her video, bro. Nej, vi kan godt. Vi kan ikke uploade en video, der var mange en time. Vi klipper bare sådan halvdelen af den ud. Okay, last try. Det er sidste gang, vi forsøger det her. Nu kukker vi. Du skal ikke sidde fast der, Louis. Jeg reviver os, jeg gider ikke. Jeg reviver os faktisk. Fuck, altså. Ja. Og det sagde jeg ikke. Det må være gerne. Kør, Louis! Nevermind, ikke kør. Louis! Nevermind! Louis! Jeg tager en revive. Jeg bruger min sidste revive. Elias, jeg tror sgu videoen skal ende nu. Nej, jeg har lige brugt en revive. Nu sidste forsøg. Okay, den skippede. Det er lidt dejligt. Mic off. Okay, hvad er det, du laver, Louis? Du kører baglæns nu, jo. Nu kommer der en pool. Elias, for helvede! Louis. Hvad skete der? For mig, der var der ikke nogen pool. Den forsvandt bare, da den ramte mig. Ja, same. Kan du køre igennem, Louis? Nu sidder jeg næsten fast. Du er så dårlig til at køre. Nej, bro. Du kørte mig lige stok. Bogstaveligt talt. Nej. Du kørte ind i mig. Nej, Louis, se. Jeg kaster en C4 til dig. Nej, okay, det kan jeg ikke. Jo, det kunne jeg godt. Værsgo, Louis. Det er en gave. Jeg hader det her sted, bro. Kom nu, altså. Du skubbede mig ind i en eller anden stok. Oh, shit. Pas på. Jeg vil lige have dig ind igen. Kør nu! Jeg vipper. Ja, jeg klarer den. Okay, jeg blev teleportet. Altså, hvad er det, du laver, Louis? Jeg hænger sådan halvt op i luften. Meget god fysik, Louis. Altså, Louis, du kører ind i mig. Sådan bogstaveligt talt ind i mig. Nej, bro, jeg kan ikke mere. Jo, jeg kan. Sidste gang. Sidste gang, bro. Det sagde du også for 800 år siden. Jeg har jo en skibsting, så jeg kunne bare have brugt den, så vi stadig været i live. Okay, kan du vente en lille smule på mig? Nej. Altså. Okay, den siger simpelthen, jeg er stuck. Altså, kan du vente? Lad mig. Please, Louis, vent. Sådan. Stille og roligt, Louis. Jeg har også trykt på hvorfor bliver jeg pullet? Lad mig lige vende mig om, Louis. Louis. Jeg har lige claimet 3 revives. Nu har vi 3 revives. Du kan claim den inde på den der dude. Og så whoopsie. Inde på den der free gift. Gå ind i free gift. Stop, der kører ind i mig, altså! Jeg redder dig, Louis. Du kører ind i mig 3 gange. What? Okay, brugte du din revive, eller hvad? Yeah. Okay, vi kom bare videre. Fuck, du lort! Nej, du er så lort! Nej, det var bro, du kører, og så lige pludselig, så bliver jeg bare jættet ud over, fordi du kører. Så lort, det kører i det spil. Go, Louis, go. Jeg er ude. Okay, den her gang kører jeg forrest. Nu er vi her igen. Vi prøver ikke at tage den korte vej over det der, som er intetheden. Louis, vent. Stille og roligt, Louis. Sådan der. Har du klaret? Vent.
Vent! Jeg kommer lige lidt tilbage, Louis. Sådan der. Oh shit. Kom så, Louis. Sådan der, Vi er sådan der. 10 og 14. Skal vi bare igennem her? Kom så. Yes. Er du der? Vi gjorde det! Yes. Ja, og vi har stadig sådan 800 revives. Okay, jeg skal igennem her, du skal igennem derover. Det er meget nøjeren. Jeg ved godt, vi kan klare. Okay, Louis, du behøver ikke engang være bange for dem der. De stopper bare, hvis de rammer dig. Never mind, det er ikke dem alle sammen. Louis, du skal ikke falde ned. Jeg venter på dig. Never mind, jeg venter ikke på dig. Jeg har Louis, jeg har 3 revives. Vi venter lige. Hvad laver du? Og skipper. Jeg gider ikke. Der er hul i vejen, Louis. Der er hul i vejen, Louis. Ja, stille og roligt ned her. Ned her. Stille og roligt. Nej, ikke brems. Kør! Go! Jeg gider ikke det her. Hvad laver du? Jeg skipper. Igen? Okay, den skal jeg måske have ventet til den her. Kan du godt, Louis? Du skal ikke pode mig. Hvad er det, du laver? Jeg var lige ved at komme ud. Hvad? Jeg vil lige ved at komme ud. Nej! Jo, okay. Okay, jeg er fremme. Jeg prøver. Okay, vent. Okay. Ej, der kommer også kugler her, Louis. Vent til kuglerne er faldet. Never mind, bare kør. Okay, det her det bliver risky. Jeg er videre. Ja, okay, du kører forrest. Det er rigtig godt samarbejde, det her, Louis. Okay, så vent der, Louis. Elias! Hvad laver du? Havde du også en revive? Ja, jeg brugte den. Okay, godt. Okay, vi kom videre. Dejligt. Ja, fordi jeg var fremme. Det var dejligt. Louis, så vil vi bare jætte dig frem, jo, og så bare... Nå, man kunne køre igennem de der cirkler. Nå. Det havde jeg ikke helt. Jeg har brugt min revive. Det er ikke snyd, det her, Louis. Hurtigt så op her. Shit. Louis. Pull. Ja, jeg puller. Yes. Jeg puller. Jeg kan hive dig sådan her. Jeg er stuck, bro. Nej, jeg har dig. Det er 4. Nå, okay. Ja. Jeg kan også... Jeg har 0 C4, Louis. Jeg har Poison Chain. Jeg vil ikke have Poison Chain. Hvorfor fik jeg en Poison Chain? Louis, har du endnu en revive? Jeg fik en revive. Det er godt. Okay, bare jeg kører ud over, okay? Sådan der. Sådan der, okay. Det var rigtig godt, Louis. Du kom frem jo. Lækkert. Okay, risky business. Shit. Jeg er ude på den, Louis. No shit, jeg venter, altså. Er du ude? Det her, det vil være meget nemmere på controller. Hiv mig, Louis! Hiv mig, Louis! Hiv mig! Jeg har revive. Jeg troede lige, du... Det var dejligt. Finish! Kom, Louis! Det vil være rigtig dumt at hive. Det vil være rigtig dumt at du. Jeg har en revive. Louis, hvis vi falder ned her, ikke? Jeg går fuldstændig amok. Hvis du falder ned her, det kunne godt være noget. Yes! Ja. Endelig! Så tror jeg, vi slutter videoen her. Tak for I så med, og så husk at like og subscribe. Tak fordi I så med, og ja. Så ses vi til næste video. Hej hej.